Dansk Folkeparti kan komme i regering, hvis vælgerne vil det. De konservative har nu åbnet for, at støttepartiet kan få ministerposter. I så fald kunne Pia Kjærsgaard godt se sig selv som kulturminister, og så vil hun gå til kamp mod den ulækre og vulgære kunst, og til kamp mod, at velbjærgede kunstnere også modtager livsvarige offentlige ydelser. Hvordan dansk kultur vil være med Pia Kjærsgaard som kulturminister, ja, det debatterer den måske kommende minister om et øjeblik med journalist og forfatter Geo Metz. Men først skal vi på besøg hos en af de kunstnere, der får en livsvarig ydelse fra staten. Han begyndte sjovt nok selv sin karriere for 40 år siden med at skære hovedet af en hest, for det var kunst, mente han. Billedkunstneren Bjørn Nørgaard tjener godt på sin kunst, men er alligevel på finansloven. Sammen med 261 andre kunstnere modtager han en livslang månedlig ydelse. Man har ikke 3 målmænd. I dag var Pia Kjærsgaard fodbolddommer på Dansk Folkepartis sommergruppemøde. Det gule kort til Christian blander udenom. Jo, han må. I kunstens verden drømmer hun om at uddele både gule og røde kort. Hun angriber, at kunstnere, der tjener godt på deres kunst, kan leve af Statens Kunstfond. Men her tager Bjørn Nørgaard til genmæle. Rige kunstnere får ikke nogen penge. De går tilbage i statskassen. Derfor er Pia Kjærsgaard fuld af vrøvl. Regnestykket ser nemlig således ud. Bjørn Nørgaard er bevilget en ydelse på 12.413 kroner om måneden. Men på grund af hans øvrige indtægter får han kun 1.354 kroner, som når skatten er betalt, ender som en støtte på ca. 540 kroner. At den oprindelige støtte ender altså ca. 11.900 kroner i statskassen igen. Helst ville han aflevere alle pengene, hvis blot de endte som legater til mere trængende kunstnere, og ikke blot gik tilbage til staten. Det er jo heller ikke i kunstnernes interesse, at pengene går tilbage i statskassen. Det var bedre, at de gik til kunst. Så derfor vil jeg være meget indstillet på, at man lavede sådan en ordning. Bjørn Nørgaard chokerede for 40 år siden med en happening, hvor en hest blev offret og fik skåret hovedet af. Pia Kjærsgaard mener ikke, at den slags har noget med kunst at gøre. Til Politikken kalder hun den slags for ulækkert. Det kunstens opgave er, det er at vise os sandheden om, hvordan verden hænger sammen. Og den sandhed er ikke altid lækker. Sandheden kan være vældig ulækker. Men fordi sandheden er ulækker, så er det stadig kunstnerens forpligtelse at vise det sande. Hver tredje af de kunstnere, der er på livsvarig ydelse, får kun det samme minimumsbeløb som Bjørn Nørgaard. I alt er der på finansloven i år afsat 25 millioner kroner til kunstneres livsvarige ydelser. Og så god aften til begge to, Pia Kjærsgaard og Geo Metz. Pia Kjærsgaard, hvis nu Dansk Folkeparti på et tidspunkt kommer i regering, og hvis du så bliver kulturminister, hvilken kunst skal så ikke længere have offentlig støtte? Nu vil jeg sige, at hvis det endelig skulle være, så var der jo mange andre ting, man kunne tage op. Hele værdikampen, den ligger jo også, hvis man er kulturminister, så det vil også være vigtigt. Men hvis jeg skal forholde mig til det her, så må jeg sige, at jeg kunne ikke drømme om at afskaffe kunststøtten. Jeg vil bare prioritere anderledes, fordi netop, som du siger, Bjørn Nørgaard er jo en dygtig, veletableret kunstner, der tjener masser af penge, og derfor får det en lille ydelse. Men hvorfor skal han overhovedet have den? Fordi en eller anden ny spydspids, som kunne række op som kunstner, kunne man jo bevilge i stedet for, som ville få en større ydelse til at komme i gang. Og det er faktisk blot den prioritering, hvor jeg synes, det er forkert, at veletablerede kunstnere fortsat får en livsvarig ydelse. Og så vil jeg godt fastholde, nej, lad mig lige stoppe dig der, en parteret kunst er en parteret hest er ulækker. Ja, men og så giver vi lige ord til Geo Metz, fordi lad os lige holde fast det her med de livsvarige ydelser. Geo Metz, hvorfor skal Bjørn Nørgaard og Claus Rifbjerg for eksempel, som jo tjener deres penge selv, overhovedet have en krone fra staten? Ja, det har de jo ikke altid gjort for det første, men for det andet kan man sige, at det er jo sådan en hædersgave, som man giver. Det er altså en anerkendelse af de folks værk, deres livslange værk. Det er jo det, der siger om det. Det andet, det der vi kommer ind på, det synes jeg er langt mere alvorligt, det er, at politikeren her ophæver armslængdeprincippet og siger, at det er mig, der bestemmer, jeg vil gerne bestemme, jeg vil gerne prioritere, hvad kunst er. Der har vi jo ellers et meget godt system her i landet med det, der hedder de faglige råd, der sidder og bestemmer, hvad det er, man skal satse på. Og de bliver jo hurtigt udskiftet, og de sidder nogle få år ad gangen, så kommer der nogle nye ind og foretager faglige vurderinger af det kunstneriske. Når man hører Pia Kjærsgaard, så får man især når man læser hende, får man det indtryk af, at alle danske kunstnere, der er på støtte fra Kunstfonden, sidder skider
sidder i hver sit sylteglas for at få udstillet deres afføring, fordi de hader Dansk Folkeparti. Sådan hænger det jo ikke sammen. Og også når man hører eller læser Pia Kjærsgaards vurdering af dansk teater, så bliver man jo også temmelig nedslået, fordi det er noget med, at hun har opfattet, at 3 nøgne mennesker løber ind på en scene, og så siger de pling, og så er det altså ny dansk drama. Det er hun meget imod. Og der må jeg også, nu stopper jeg også dig, Georg Metz. Det her interview, du hentyder til, det er det, du gav til Politiken i går, hvor du siger, at du kunne være en god kulturminister, Pia Kjærsgaard. Hvorfor begynder du at blande dig i, hvem der skal have penge af kunstnere, og hvem der ikke skal? Jamen, det er jo helt fantastisk, at kulturpersoner, som Georg Metz siger, han er forfatter, må gerne blande sig politisk, må gerne nedgøre mit politiske arbejde, må være flov over at være dansker, må skrive under på alt muligt, eksempelvis omkring udlændingepolitikken. Men mig, der er folkevalgt politiker, er med til at bevilge nogle penge. Jeg må ikke blande mig i kunsten. Og frem for alt, så har jeg da ret til at sige min mening. Det er jo ikke sikkert, at jeg får ret i de synspunkter. Det kan da godt være, at der sidder nogen og synes, at hvis man hælder afføring på en dåse, så er det kunst. Eller hvis man parterer hundevalpe, eller hvis man putter guldfisk i en blender, eller hvis man laver en børnehave om til noget fuldstændig, eller et galleri om til et afbrændt børnehave. Det synes jeg ikke. Og det vil jeg i hvert fald ikke stoppe med at sige. Det kan godt være, at jeg ikke får opbakning til det, at der er nogen, der synes, det er kunst, og det skal have støtte. Men derfor vil jeg da fastholde min mening, at det synes jeg absolut ikke. Og jeg synes netop, at den folkelige kunst, den skal vi da drøfte. Det er jo dejligt også, i stedet for at nedgøre den, sådan som jeg synes, Georg Metz gør. Der er jo ingen, der anfægter din ret til at have din mening, Pia Kjærsgaard. Det er jo den her tanke om, at hvis du bliver kulturminister, så vil du gerne ophæve armslængdeprincippet. Og der er det ikke så enkelt endda, som du gør det til, fordi så pludselig får vi det, der hedder politisk bestemmelse over kunsten. Og det er noget, vi kender fra autoritære regimer. Og der er du er vidende nok til at vide, hvad jeg her mener. Det er både det er, hvad vi har oplevet i det 20. århundrede. Det er bestemt ikke både i øst og i vest. Det er bestemt, der er ikke noget, vi skal efterligne. At politikeren sidder og bestemmer, hvad kunst er, så vil du omvendt meget gerne have begrænset kunstnernes ytringsfrihed. De må pludselig ikke blande sig i politik, men det er jo 2 vidt forskellige diskussioner. Du blander jo æbler og pærer sammen. Det er jo en demagogisk måde at opstille det her problem op på. Tak skal I have begge to, Pia Kjærsgaard og Georg Metz. Vi har desværre ikke mere tid. Ja.